klar? Ja! Genau, wenn du das können wir jetzt wieder gehen? Weil Foto haben wir doch gemacht. Darfst du da oben? Ich möchte da oben gestartet. Otto! Was ist denn, wenn du da hochkappen? Dann bin ich ja nicht auf der Seite. Dann bin ich auf der Seite. Ich brauche alles deine Zeit. Ja, ich weiß. Da frage ich mal, was tanken die, du? Wenn die denn wegkommt, dann zurück. Bei dem einen habe ich immer gedacht, der Beruf hat. Der hat es getan, der hat es getan. Wenn ich also dann so fahren würde, würde ich dann auch gehen. Dann würde ich nicht für Schrott, das ist auch mal anders. Der gehört nicht auf die Straße, ne? Hä? Mach mal lieber, das schiebt mich so nicht. Ja, besser. Der kommer, Michael, eller Thomas. 62 og 2. Ja, tak, så jeg ser. 63. 63. Og de to af dem er, hvad hedder det, de der Frontex.
Og så den der mærkelige fævelstruk, den er også talt med. Så er der... Jamen, hvad så med Sørens, der holder helt nede bagved dernede? Inde i skovkanten? Ja, den er lige talt nu. Okay. Det er 63. Så ja, vi skal have ravlekrat med. Vi siger, der er 60 aber. Og tre andre. Ja, og så er der nogle tukker også. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange af dem, der er små. Jeg har heller ikke styr på, hvor mange, der er trailer med. Det har jeg ikke. Er det sådan, der får ringe? Det er det, men Ivar er det varmt. Den kaldte du ikke? Ja. Og den trailer. Jeg kan godt sige det. Hvor mange hjul giver det? Så. Så. Har du det? Nej, det er jeg godt nok glad ved. Hvor mange er vi i Morten? Ej, nu må du ikke spørge ham, nu er han lige kommet ud af den. Ej, altså, det er 5. Og så er hold nu kæft, 60, siger jeg. Og så er det, det er fedt. Det er nemmere, hvis han har sandaler på, som han har brugt her. Og så mangler vi kun 2. De små foran skal sætte ned. Det er jo sagt, hvis vi står. Nej, jeg står her helt ung og uskyldig. Er klar? Ja.